Der er tre, den officielle tredje dag. Vi har været i gang i en uge cirka, men det er officielt tredje dag, vi rent faktisk har arbejdet med bilen. I dag står den på tørris, vi skal have hentet noget tørris, og vi skal have banket nogle asfaltplader ud fra bilen, så vi kan få lov til at arbejde frit med svejsearbejde og buer og hvad der end der skal i bilen for den sags skyld. Så nu ringer min telefon. Vi smutter nu. Vi skal ind og handle lidt noget tørris, nogle andre ting som sagt tidligere, og jeg skal faktisk til at gå live nu her, så... Let's go! Alrighty, so far so good. Vi er på værkstedet, vi er ankommet det ene og det andet. Vi har besøg af Iceman igen. Og tror de laver noget for i dag? Utroligt nok. Du har ikke set mig lave noget nu. Jeg har set dig lave noget. Jeg så dig banke lidt med en hammer. Vi har fået fat i tørisen. Og vi er allerede i gang med at banke. Det går fucking godt. Det går mega hurtigt. Det er ret effektivt, må man sige. Kom her i stor bid af det hele. Vi banker det her i løbet af 2 minutter. Nærmest 5 minutter. Du mangler at sige, at vi er stadig live. Jeg kan ikke høre noget. Du mangler at sige, at vi er stadig live. Nej, ja, det er rigtigt. Ja. Vi er stadig i gang. Vi er stadig i gang. Twitch.tv/fjellefar, by the way, hvis I ikke har smidt for et follow endnu, så har vi lige ind og follow og følge med. By the way, on that note, på min Facebook, Fjellefar, på Facebook, der har jeg så gang i en konkurrence i samarbejde med OnePlus, hvor vi giver en OnePlus 6T McLaren Edition væk, som er... cirka sådan en, som jeg har lige her. Det er min egen personlige daily driver telefon, som man nu har mulighed for at vinde, eller en mand i hvert fald. Som sagt igen, OnePlus 6T McLaren Edition. Tjek den ud, Fjellefar på Facebook, der er et opslag med en klaring på, hvordan der vil ledes. So far so good. Vi har forbanket stort set alt væk herover, det der det bare. Whatever, alt er banket. Stort set det meste bare er i banket. Det her, det sidrer stadigvæk. Det er sjovt. Det her, der vi valgte at efterlade. For nu i hvert fald, også det der ligger helt derinde. Altså hele ideen med at fjerne alt asfalteringsværket herinde, det er ikke for at fjerne vægt eller noget, men det er simpelthen, så buret kan blive svejset i. Så det her, det skal væk. Det der skal væk. Vi fjerner stadig alt det her for sædebeslæderne, når de skal svejses i og lignende. Tror vi stille og roligt den. Vi brugte næsten, og kun næsten 10 kilo. Det er deres skyld. Det var meningen, de skulle minde mig om det. De glemte det. Men se, progress, yay, fuck hvor fanden jeg kan komme af. Og vi har royal besøg af Kreime. Som lige har hjulpet til med en vinkelstib og noget banke værk af. Okay, jeg kan ikke huske, hvad det sidste jeg filmer var, men det her derhen, det er officielt mere eller mindre done. Alright, jeg bliver ved med at sige mere eller mindre til alting, men fordi det er mere eller mindre done, cirka. Det her, det har vi valgt at droppe og fjerne, det er der en grund til at gøre. Ikke? Så. Bum bum bum, don don don, og nu er vi i gang med at pille fronten af, fordi... ja, hvor kom vi fra? Der, lige dernede. Jeg ved ikke, om man kan se det. Der er en aircondition kompressor, og den skal ud. Så, basically, den eneste måde at gøre det på, det er at pille hele fronten af. Den ser lidt aggressiv ud sådan der, gør den ikke det? Jo. Smid nogle forlygter på, og så nogle bashbars, er den for mig hjemme? Ja, der kører det. Ja, men nej, vi har i hvert fald lige besøgt at kræve med handen. Bidrage med god arbejdsmoral, og den er mindre om det. Se, så kan jeg finde ud af det. Vlog. Hvad var vores job, really? Ja. Vi fortsætter. Hvordan er det der sket? Er det meningen, du har sat den her over til at optage? Ja. Det er så langt, vi er nået. Der er en front, der ikke er helt skilt der, fordi oliekøleren åbenbart sidder fast med støbt plastik, I guess. Jeg ved ikke lige, hvad man skal kalde det. Så jeg har ikke rigtig lyst til at pille ud, indtil vi har noget under at ligge, så vi ikke smider olie ud over det hele. Bilen kan ikke starte lige pt. Så det er skide spændende. Alle har mærkeligt grund. Jeg kan ikke huske, at vi har pillet noget ud, som skulle gøre sådan, at den ikke kan starte. Men det har vi så åbenbart, og lige nu der står vi min bil. Der bare, det er, jeg kan faktisk lige vise det. Det kunne være, der var nogen af jer derude, der viste det. Batteriet er ikke sat til. Det får vi lige godt hurtigt. Bop, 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 bop. Det første, jeg har lagt mærke til, som ikke plejer at være, det er, når man sætter den til tænding. Så kommer der et lille udråbstegn hernede, som jeg ikke har set før nu. Den er ny for mig. Men, vi trykker på bremsen. Og vi drejer på nøglen. Nothing. Nå, er de away. Alle stik er sat til. Den her, den er monteret. Godt nok er det ikke noget ret sat til. Den kan godt registrere, hvilket gear vi i. Men der er intet.
Ingen idé. Det er meget spændende. Jeg mindes ikke, vi har pillet noget ud af bilen. Så den skulle gøre sådan, den ikke kan starte. Men hvis der er nogen, der ved det, please hit me up. Giv besked. Jeg piller lige batteriet igen. Hvis der er nogen, der har en idé om, hvorfor bilen ikke kan starte, hvad det kunne være, om der er noget sikkerhedsværk, der måske er blevet pillet ud, så må jeg gerne råbe højt. Men alt er blevet banket af i hvert fald. Der er stort set ikke noget tilbage, som jeg har forklaret en milliard gange indtil videre. Der er lige noget limrester, men det får vi fjernet med noget rest til benzin senere. Det meste af fronten er pillet ud. Det her ryger jeg i morgen. Alle de her små plastikdele ryger jeg i morgen. And that's it. Bilen er så klar, mere eller mindre, til at få monteret del, frem for at få fjernet del, hvilket er nice. Har du noget til for jer? Nej. Slut. Slut. Tak fordi I så med den her video. Lad os håbe, der er mere at se på i morgen. Gør det godt derude. Hej hej.